Hej, Ole. Hvad er det egentlig, jeg ved her? Vi skal lige have en trak på, ikke? For jeg ved mange ting. Men jeg tror, hvis vi korter helt ind, så handler det om at få eksperimenteret med nogle devices, nogle ting. Få lærerne til at, eller i samarbejde med lærerne, kunne jeg godt tænke mig at finde ud af, hvordan vi kan ved at bruge vores telefoner, kunne istandsætte noget flipped learning, uden at det behøver at være særlig dyrt og avanceret og alt muligt, men finde ud af nogle simple platformer og finde ud af, hvordan eleverne nemt så kunne lave lektier på en ny måde, opleve, at, at det er faktisk... ikke bare noget, man har sådan, så far og mor kan få fat i mig. Nej, jeg kan faktisk bruge det her som et instrument. Her får jeg introduktionen. Jeg svarer på nogle spørgsmål på telefonen. Jeg bliver sat i nogle grupper, og mine opgaver osv. er også noget, jeg bruger telefonen til. Det er nemt at logge på. Vi skal ikke alt muligt. Det er tilfredsstillende, og hvis jeg ovenikøbet kan også være i et flow, sådan, så jeg ikke hele tiden... bliver distraheret noget andet, så er det rigtig fedt, selvom man måske godt kan følge lidt med på flere platforme. Ikke? Men jeg har jo nogle kollegaer, der er begyndt at sige, at de kan sgu ikke være med Facebook, så de er begyndt at gå væk fra alt det der. De kan ikke konkurrere mod Facebook. Så derfor så, ja, du ved, boing, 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 kaster vi os ud i alt muligt forskellige her, og og det, så skal vi også have knaldet noget teori på, ikke? Fordi, hvad er det her for en modernitet og alt muligt. Men jeg håber, at det her giver lidt et overblik, og så skal vi have trukket den til, fordi oven i det her har jeg også det her med. Jamen, det er meget fint, at det fungerer på Claus' og min og Rasmus' telefon, fordi de er ens. Men hvad så, når der bliver trukket en Sony Ericsson og en Samsung og en HTC og alt muligt andet, som jeg ikke kan finde ud af? Hvordan passer det så der? Fordi er det bare læreren, der skal kunne det her? Eller skal vi også bruge nogle af elevernes ting og devices, right? Hey.